Beton er et byggemateriale, der består af cement, sand, sten og vand, hvor cementen er bindemidlet. Cementen blev patenteret i 1824 af englænderen Joseph Aspdin. Trekronerfortet ved indsejlingen til København er et af søfortene, der skulle forsvare hovedstaden. Militæret var meget fremsynet, og allerede i 1860'erne var de nogle af de første til at benytte beton som byggemateriale. Beton vandt også hurtigt indpas ved bro- og bygningskonstruktioner, da man begyndte at indlægge stålarmering for at optage trækkraften. Efter 2. verdenskrig var der behov for mange nye boliger. Det satte gang i elementbyggeri af beton, og et af de mest kendte er Bellahøjhusene, der var det første egentlige højhusbyggeri i Danmark. Det vigtigste råmateriale til fremstilling af cement er kridt. Det er dannet for mere end 70 millioner år siden og består af skelettet af mikroskopiske kalkalger, også kaldet kokolitter. Kridtet er meget blødt og finkornet, og i denne kridtgrav er der materialer nok til de næste 50 års cementproduktion. Her på Aalborg Portland Cementfabrik har man fremstillet cement siden 1889. Ja, så står vi ved det allervigtigste af vores råmaterialer. Det er nemlig kridt. Og vi kan se, at har vi to transportbånd her, og de transporterer ca. 1000 tons ind i timen per bånd. Ja, så står vi ved en dynge sand her, og det er sand til den grå cement. Der er masser af strandskaller her i, som der ingen skade er i cement. Det bruger man ca. 10% af i den grå cement. Sandet findeles i sandmøller, og kridtet findeles i de såkaldte slemmetrumler, hvorfra det føres ud i slambassinet. Ja, så er vi kommet til det sidste led i vores slamproduktion. Nu har vi formalet sand og kridt, og så har vi det slemme op med vand, og så ender det herude i det her bassin her, hvor det så er klar til at blive pumpet over til ovnen. Så har vi en tegning over ovnen her, og det er her, vi kan se, hvordan det hele foregår. Vi har tårne, hvor vi opvarmer til ca. 1000 grader, og så har man roterer ovnen, selve ovnen, hvor vi varmer op til 1500 grader. Det kan vi gå ud og kigge på. Ja, så går vi langs med ovnen her. Og inde i ovnen, der er cirka 1500 grader. Og det er her, at cementen den så brændes og danner de her cementmineraler. Ud af roterovnen kommer de færdigbrændte cementklinker, som altså er disse små, hårde kugler. Det hele styres fra dette centrale kontrolrum, der er betjent døgnet rundt, og hvorfra man nøje kontrollerer produktionsforløbet og sikrer kvaliteten. Herfra følger man også formalingen af cementklinkerne, som er sidste fase af produktionen. Det færdige cementpulver kommes enten i poser, big bags, som sendes til byggemarkeder, eller det fyldes på lastbiler, der kan laste op til 36 ton, og som kører det direkte til betonværkerne. På dette betonværk blandes cementen med råstofferne sand, sten og vand. Her har vi stenlæret, og vi starter med 4-8'er, og så bliver det større og større nedad. Så har vi 4-8'er her, vi har 8-16'er der, og 16-25'er i granitter der. Sådan. Vi har jo fugtstyringen på vores system her, men allerede nu kan vi jo mærke her, om hvor fugtig sandet er. Og det er så blanderen inden i. Herinde, der bliver cement, vand og sten mixet sammen, så det får den helt rette konsistens. Blandingsforholdet afhænger af, hvilken styrke der er behov for i betonen. Det her det er en 100% kontrol overvågningsopgave. Hele den her skærm her repræsenterer én blander. Det gule, vi har heroppe, det er vores materialer. Det er sand og sten. De grå her, det er cementsiloer, pulversiloer.
Så de blå af dem, det er, vandsiloer. Det her, det er vores slutprodukt. Når det hele er færdigt, så vil I se, at den her, den kører væk fra. Kvalitetssikring er det sidste, der sker, inden betonen køres ud til byggepladsen. Her tager vi en prøve ud. Og skal ind og teste det, for at se, hvad den er i sætmål. Sætmålet angiver betonblandingens konsistens. Desto højere tal, desto blødere og mere smidig er betonen. Og sådan vi vil tage sætmålet, det er, at vi vil fylde den her kegle her af tre gange op. Og der tager vi så sådan en stødstang her, som vi slår med 25 gange i hver lag, hvis man kan sige sådan. Ja. Så er det 24, 25, sådan der. Og så løfter vi stille og roligt. Den skal være løftet op inden for 3 sekunder. Og det vi måler her, det er selve sætmålet. Fra kanten af der, herned til, den er så 140 der, ikke? Da den skulle være 120, vi må gå plus minus 30, så er den helt god. Så den er godkendt. Udover sætmålet, som jo er et udtryk for bearbejdningsevnen, kontrolleres også luftindholdet i betonen, og det er et udtryk for styrketallet. Så tager vi vores cykelpumpe, godsen, og pumper op, så kan I se viseren hernede. Og så tager vi den grønne, det er vores testknap. Den viser så 4,2 i luft, og den er projekteret til 4% i luft, så det er jo helt fantastisk. Endelig testes også brudstyrken i den færdighærdede beton. Testen foregår med dette apparat. Trykstyrken måles i ton per kvadratcentimeter. Beton kan produceres i forskellige styrkeklasser. Så kan I se, hvordan den ser ud, når den er knust fuldstændig. På denne byggeplads har håndværkerne gjort klar til støbning af et bærende betondæk. Det er en meget smidig beton, der benyttes, så den kan løbe ind imellem armeringsjernet. Alle typer betoner, de har en sætmål fra måske 80 til mange gange, hvis vi støber væk og vi bruger vibratorstave og sådan noget, så ligger du omkring sætmål 120-160 eller sådan noget. Men det her, det er en beton, man ikke skal bruge vibrator til overhovedet. Den skal flyde ud af sig selv. Jutteren her udjævner og afslutter overfladen, så den er glat. Andetsteds på samme byggeplads er de i gang med at støbe et bærende fundament, der skal klare lasten af en bygning på 7 etager. Beton gennemhærder på 28 dage og bliver et hårdt og stærkt materiale. Det er forskallingen, som giver form og overfladestruktur på betonen. Og hvis der bruges ro brædder, bliver overfladen med træstruktur, mens en forskalling af glat træ eller stålplade giver en glat overflade. Der findes mange forskellige muligheder med formgivning og styrke, når der anvendes beton. Og netop beton gav nye byggemuligheder. Fungisvillaen her er fra 1931 og er den første beboelse opført i jernbeton. I det kendte Arne Jacobsens byggeri, Bella Vista fra 1934, var beton brugt til altaner og etageadskillelser. Når man så skal udføre renoverings- og restaureringsopgaver, er det vigtigt at gøre det rigtigt, så vi kan bevare det originale præg og på den måde fastholde vores historiske kendetegn inden for det håndværksmæssige og arkitektoniske udtryk i den danske bygningskultur.